Jeg synes, det er en spændende uddannelse, fordi man kan se, at der ligesom er en mening med, hvad man lærer, og at man kan bruge det rent praksis, når man er færdig. Og så ja, topmotiverede lærere og undervisere, som sørger for, at vi får det mest ideelle ud af undervisningen. Nogle af de projekter, vi har arbejdet med, det er det første semesterprojekt, hvor vi skulle bygge vores egen webshop via WordPress, som er en CMS-side, man ligesom har let ved at lave en hjemmeside omkring. Og der får man egentlig lov til at tage alle elementer i brug, som man lærer, så man ligesom får en fuldstændig nyetableret hjemmeside, som man selv har stået for, og ligesom kan sætte sine egne tanker og handlinger bag, hvordan tror man det er rigtigt, er det forkert, får man selvfølgelig feedback i forhold til eksamen. Og det gør det bare super godt, at det man går og laver til dagligt, at det bliver udført på en anden måde. Og det har været super godt og super interessant og ekstremt lærerigt. Så synes jeg også, det er super fedt, at vi har så meget gruppearbejde. Vi kan komplementere hinanden. Nogle kommer fra markedsføringsøkonomer, andre kommer fra multimediedesign. Og så kommer man, nogen ved noget, og nogle andre ved noget andet, og så komplementerer man bare hinanden super godt. Så det er ikke bare at sidde og læse ned i en bog og sidde og udføre en masse opgaver, men du laver ligesom noget sammen og fører noget dialog, som jeg synes, man får sindssygt meget ud af. Mine forventninger er helt klart blevet indfriet. Jeg føler, at de ting, vi har været igennem, det stemmer helt klart overens med de læringsmål, man læste, inden man gik i gang. Så derfor synes jeg, at det ikke er kommet sådan nogle overraskelser, de ting, vi skal igennem. Og jeg føler egentlig, at det egentlig bare er en skidegod uddannelse. Jeg overvejede også, om jeg ville specialisere mig for meget og kun kunne sidde med en webshop, når jeg var færdig. Men jeg har også fundet ud af, at der er rigtig mange veje inden for e-handelsbranchen, som man kan komme ind og sidde inden for på arbejdsmarkedet. Jeg kan helt klart anbefale uddannelsen, hvis man gerne vil noget med e-handel, e-commerce, online markedsføring, så er PBA i e-handel i hvert fald kan varmt anbefales herfra.